Hej YouTube. Jeg synes lige, jeg vil fortælle jer, hvordan og ledes, at man kan finde ud af at sparke et frispark i FIFA 13 på Xbox. Jeg synes, de fleste videoer, man prøver at finde, det er på engelsk. Og de fleste, de kan jo ikke engelsk, så jeg tænker på, at jeg laver sgu en på dansk, så vi alle sammen kan finde ud af det. Så det viser jeg lige. Jeg tager lidt mit kamera ned, så jeg kan se, hvordan og ledes. Godt. Skal I se, som jeg har sagt, er jeg nogenlunde inde på træningsbanen nu. Så jeg er inde på træningsbanen nu, ikke? Og vi tager et frispark. Sådan der. Men det vi først tager at gøre, det er at kigge, hvordan og ledes, at man sparker det frispark med controlleren. Det viser jeg nu. I har controlleren her foran jer. Skal jeg lige se her. Bum. Sådan der. Her har controlleren. Den vi mest bruger til at skyde frisparket, det er den der sidder her. Det er den der peger, hvordan og ledes det hele det skal skydes, og hvordan og ledes. Når vi sparker frispark, så kan man trykke på den, så holder man den ned og peger den fremad. Så kommer der sådan lidt topspin i bolden, der gør, at bolden kommer til at dykke, når vi skyder. Det er faktisk meget enkelt, men når man har prøvet det et par gange, så kører den faktisk meget godt. Og som det faktisk står nu, så er ham den yderste mand, som I kan se, ham der. Han skal være så tæt på stolpen som overhovedet muligt. Og han kan næsten ikke komme tættere på. Og når vi skal til at sparke, så skal vi til at sparke hernede. Så skal vi holde øje med, at der kommer 2 bars. Lidt over 2 bar. Det skal helst ikke være på en 2,5, for så sparker han over. 2 bar, eller lidt 2,1 eller andet. Men 2 bar, så er du i hvert fald sikker. Det vi gør nu, det er så, at vi tager analogen, trykker på det venstre og peger fremad. Og så peger man stille og roligt hen der, og så giver man den 2 bar deromkring, og sparker den ind, bum, og så sparker den ind. Det er faktisk sådan, at det er faktisk skide svært, faktisk. Jeg tænker, vi kan prøve en gang til. Den samme måde, så nogenlunde tættest på, bakker og sparker den op. Det var for, der gav en 2,5 bar. Det var for meget. Vi prøver en gang til. Frem med analogen. Klikker og frem med den. Tættest på overhovedet muligt der. Og sætter den op på 2 bar. Der var ikke nok. 2 bar er lige nok, heller ikke lige nok. Hen igen. Prøver så vidt muligt at komme derhen der. Og sætter den op på 2 bar. Der. Øj, det var tæt på. Det var virkelig tæt på. Vi prøver en gang til. Kommer hen. Der. Sætter den op 2 bar der. Øj, det var tæt også tæt på. Som sagt, når man trykker på analogen og peger den fremad. Kan vi lige tage for en anden vinkel her, for eksempel. Der. Så kan man selv om, hvordan det ledes, at man vil sparke den med venstre. Nu har jeg så ikke nogen venstre. Vi bruger bare højre, det er også lidt nemmere. Her kan man også godt sparke den ind. Der skal man så sørge for, at ham der står anden yderst, at stolpen skal være mellem de 2 spillere. Sådan der. Og den samme princip trykker
ind på analogen, peger den fremad, og så vidt til at passe. 2 bars tryk. Det var for lidt. Her igen kun 1,5 der. Vi prøver en gang til. Trykker ned på analogen, peger, så den sidder der. Der. Det er med for eksempel der og der. Og giver den power. Bum. Og så sidder den næsten. Det var tæt på. Prøv en gang til. Trykker ned på analogen og har fremad, så den får det der top spænd. Og holder den lige der. Giver den 2 bar. Øj, tæt på. Sidste gang. Hvis det ikke lykkes, så har jeg forklaret, hvordan det ledes. I har set, hvordan man sparker den ind. Der. Og så giver den 2. Det var ikke 2 bar. Det var kun 1,5. Sidste gang. Prøv en gang. Der. Samme princip igen. Frem med analogen. Og der omkring. Lige der. Nå. Jeg har sparket den ind en gang, jo, som vi så ser. Så, yep. Det var en, hvordan og ledes, man lige fortæller, hvordan og ledes det skal gøres. Som sagt, det er svært. Det er meget svært. Rigtig, rigtig svært. Det skal prøves, og det skal trænes. Men for eksempel, nu tog jeg en spiller fra Bayern München holdet. Han sparker sig selvfølgelig ikke så godt. Så det, men enten skal I tage Cristiano Ronaldo, eller Messi, Özil, alle dem, der kan sparke, Robben, Hilja og alle de der. Alle dem, der kan sparke, de kan godt. Giv den altid næsten 2 bars tryk, så skal du nok være sikker. Det var min lille video. Jeg håber, I kunne lide den. Hvis der er nogle spørgsmål, må I spørge løs. Jeg kan være, at jeg laver en anden video igen, men hvem ved. Hej igen.